er vi ved at flaske vores bobler fra sidste år. De har stået her hele vinteren, og nu har de fået gær i går, så nu er det jo sådan helt, den var ellers helt klar i går. Men nu har vi jo puttet gær i, og noget næring og så videre, og en masse sukker. Og så skal det så på flasker nu, og i gang med at gære anden gang. Og for at gæren den bliver blandet rigtig op i vinen, så giver vi lige lidt CO2 for bobler. For ellers så synker gæren bare ned til bunden, så vi skal have den op i vin. Det skulle vist med, der sidder noget bobler i de der afløbsslanger. Så udluften. Den foregår herovre på den her lille med 4 patter, hvor vinen bliver puttet op lidt efter i det her kammer herovre. Og så kommer der ellers champagneflasker på. De er tunge. De vejer næsten 1 kilo stykke. Så vores arme de hænger nok dernede i aften. Så kommer der en midlertidig kapsel på. En crown cork hedder det, og der sidder sådan en lille plastikdims derinde i, så vi er sikre på, at den er tæt. Den bliver lige sat på. Og så skal den sidde på flasken de næste 2 år, indtil vi skal have lavet den færdig.